Hov, det går da aldrig godt det her, men jeg tror lige, undskyld, YouTube. Der, okay. Halløjsa, guys. Det her er så meget, hvad skal vi kalde det her? Total Guys Studio Part 1 on me. Okay, guys, hvad skal vi lave i dag? Og jeg ved det, vi skal dancing, party, rock. Okay, hvad skal vi lave i dag? Party skies. Hvad er det nu, det hedder? Hey, assistent, kom lige her. Kan du huske vores tv-sider her? Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske det. Så, farvel. Det var lige min lillebror. Det er der. Men det er guys, ikke? Bare så I ved det. Det er ikke meningen. Guys Show Studio hedder det. Tror jeg. Ja, det gjorde jeg. Ja, det kalder vi det bare for nu. Guys Show Studio. I part, lad være med at grine, ikke? I part 1, så skal det handle om bamser. Jeg finder lige nogen. Kasper her kan underholde jer lidt. Flyvende pizza. En bamse! Wow! En bamse mere! Det her er bamser. Som I kan se, det er også en bamse, det der. Så er små bamser. Må du stoppe? Små børn, de er vilde med de her små urøde tegeloner. Ja, de sover med dem hver nat. Ej, nej! Hver nat. Så siger de, hvor er min bamse? Og så bliver den, og en af dem kan tale, så bliver jeg nødt til at hente den. Og der, nej! Nej, nu. Og så kan de sove, børn sover trygt. Og så mange her bamser kan man få. Men bamser, hvor mange af jer kan lide bamser, det skriver lige nede i kommentarlisten. Og så kan I bare se oven, hvor mange der kan lide bamser. Okay. Jeg gør det ikke. Hvad for noget? Jeg gør det. Okay. Han gør et eller andet, som jeg ikke aner med. Det her, det er også en bamse. Han hedder sjovt nok Bamse. Bamse og kylling. Ja. Kylling, det er en eller anden bamse. Men, ja, og de her, ham der, Kaj og Andrea her, dem kan man tage på hånden. Og så kan de sige mange ting. Hej Kaj, hvad skal vi lave i dag? Ja, vi skal stave. Ej, det skal vi da ikke. Andrea. Nej, Kaj. Andrea, din lille brudskid. Ej, Kaj. Jeg gør Andrea ikke mere. Farvel. Okay, sådan kan det gå med bamser, når de bliver sure. Men sådan kan det også gå med mig, når de bliver sure i lågen. Det er rigtigt, der er kommentarlisten. Okay, det var ikke noget. Det skal I bare glemme efter. Jeg skal mere lave en bamser, en lille assistent. Bolde. Au! Jeg sagde bamser. Nå, bamser. Ja. Man kan lege det. Ja, man kan lege med bamser. Prøv at se den her, så fik jeg. Hjælp! Guys, mand. Okay, det var nok for Guys Studio Show. Eller Show Guys Studio. Guardians. Hvad var det nu, det hed? Guys Studio Show. Farvel. Jeg skal lige slukke den her ting her. Hvor var det? Der.